hovedet, menigheden er lægemet, og skriften er autoriteten. Men hos os, der er paven den højeste autoritet. Kristus gav nøglen til Roms første biskop, Peter. Når borgerne beder, går det direkte til Gud. Vejen til Gud kan borgerne få igennem kirken. Vi har kontakt til Gud. Hos os, der kan synd tilgives, hvis du køber et afladsbrev. Det findes ikke hos os. Så tilgiver Gud alle. Og så har de 2 sakramenter, dåben og nadveren. Hos os i den katolske, der har vi 7 sakramenter. Der er tale om dåb, konfirmation, nadver, skriftemål, den sidste olie, ægteskab og ikke mindst præstevielse. Troen alene er nok til at blive frelst. Nej. For at blive frelst skal du gøre gode gerninger. Individet i sig selv fortolker kristendommen. Vi, paven og ærkebiskopperne, vi fortolker kristendommen. Alle kan blive frelst lige meget, hvor man er. Kun kirken kan frelse en borger fra den synder. Vores ritual i kirken er en gudstjeneste. Vores ritualer i kirken er en masse. Jeg er utilfreds med paverne, der stemmer deres magt. Jeg er utilfreds med handlen med de her afladsbreve. Mennesket kan ikke frelse sig selv. Det er kun Gud, der kan frelse mennesket. For mig, der er Bibelen grundlaget for den kristne tro. Og man kan ikke bare selv tilføje noget til den, som vi ser de katolske præster og den katolske kirke gør. Man skal ikke tvinges til at tro på noget, som det var tilfældet med katolikkerne. Alle har tilgang til Gud, og det er ikke kun i kirken, at vi har adgang til ham. Der er ikke nogen, der har særlige evner eller særlige rettigheder til at kunne forkynde kristendommen. Det er alle, der har mulighed og ret. I de katolske kirker, der er gudstjenesten noget, for de troende, det bliver belært. Jeg vil gerne have, at i en gudstjeneste, der modtager man Guds kærlighed og tilgivelse. Jeg er utilfreds med kirkens prestige. Gud og kirken, det skal ikke være nogen synlig institution. Fordi Gud, det er en sag mellem den enkelte, mellem jer og mellem vor Herre Gud.